Goddag, mit navn er Benjamin Breit, og jeg er indehaver af Cirkus Big. Og det, jeg har tænkt mig at gøre her, det er at lære jer at jonglere med 3 bolde på én gang. Det er ret vildt. Men vi starter altså med en enkelt bold i én hånd. Man holder bolden i den ene hånd, kaster den op i luften og griber den igen. Og hvor højt bliver den så kasten? Cirka en god hånd sådan hen over hovedet. Hertil. Så man kaster op i luften og griber den igen. Når man har fået styr på det, så kommer det sværere. Så kaster vi bolden fra den ene hånd over til den anden hånd. Ser sådan her ud. Ah! Og her kan vi lige øve og kaste op og ned. Og når vi har styr på vores venstre hånd, eller vores højre hånd, hvis vi normalt skriver venstre, så kaster vi tilbage igen. Så øver vi at kaste fra den ene hånd til den anden hånd. Og det her kan man faktisk godt blive ved med rigtig, rigtig længe. Når man har styr på det, så kommer del 2, nemlig med 2 bolde. Jeg henter lige min bold herude. Så er tilbage igen med bold nummer 2. Nu bliver det lidt kompliceret for nogle mennesker. Nu skal vi til at snakke lidt om rytme. Så først der kaster jeg bolden fra den ene hånd, og griber den samme hånd igen. Og derefter med den anden hånd, og griber den igen. Nu kommer altså det svære. Nu skal vi sætte rytmen på. Så først den ene hånd, og så den anden hånd. Og det jeg skal øve mig i her, det er at få boldene til at køre som sådan nogle 2 stempler, der kører op og ned sådan her. Kan I høre det? Dik, dak, dik, dak, dikka, dikka, dik, dak, dum, dang, dang. Hermed sagt, at musik er en smadregod idé, når man skal lære at jonglere med bolde. Nu prøver vi at lave et kryds, og det er lidt kompliceret. Jeg kaster den ene bold fra den ene hånd over til den anden hånd, men inden den rammer den anden hånd, skal jeg kaste den anden bold fra den anden hånd over til den ene hånd. Det ser således ud. Fik I det? Nej, det er ikke ret. Prøv igen. Altså fra den ene hånd over til den anden hånd og omvendt med den anden. Det synes jeg skal man sige. 1 på den her hånd her, 2 på den her hånd her, så tæller vi. 1, 2, stop. Og så krydser vi. 1, 2, stop. 1, 2, stop. 1, 2, stop. Det her skal I øve rigtig, rigtig længe. Og når I har styr på det, så kommer det rigtig, rigtig svære. Nemlig... Tada! Bold nummer 3. Jeg starter altså med 2 bolde i den ene hånd, og 1 bold i den anden hånd. Så kaster jeg først den ene bold, den jeg kalder for 1, 2 og stop. Så langt har vi prøvet indtil nu. I stedet for at sige stop, så kaster vi den sidste bold, vi har hernede. Og så den markerer lige en anden farve her, så vi kan se forskellen. Altså, det vi har prøvet indtil nu, det er de 2 lille her bolde, I kan se, jeg har for oven her. Og den her blå, helt vildt tunge, 1,5 kilo tunge bold, jeg har nede i bunden her, den lader lige hænge her et øjeblik, jeg siger 1, 2, stop. Ups. Det har vi prøvet. Nu kaster jeg den tunge bold hernede i billedet her, som en etterbold igen. Altså 1, 2, 1. Og det er så den bold her, ikke? 1, 2, 1, stop. Så kan du faktisk jonglere. Jeg tager lige de rigtige bolde her, og så viser jeg lige her. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, stop. Held og lykke med træningen. Og jeg må hellere lige tilføje, går det helt i ged for dig, så ring 505 504 03, så kommer jeg selvfølgelig ud og hjælper dig.